Der var engang en dreng ved navn Thorvald. Thorvald gik på Erhvervsakademiet i Aarhus. Han var ligesom mange andre studerende en glad dreng. Der var dog noget ved ham, som ingen andre vidste noget om. Thorvald gik nemlig rundt med mange hemmeligheder. Det var ikke store hemmeligheder, men det var ting som han var bange for, at andre skulle vide om ham. Hvad nu hvis de andre fra hans klasse grinede af ham, eller ikke kunne lide ham af den grund? Nogle gange, når Thorvald sad i klassen, kunne han godt finde på at trække sig lidt tilbage, for han kunne simpelthen ikke overskue, hvis de andre i klassen kunne se den tunge bagage, han gik rundt med. Thorvald føler sig nogle gange alene med sine hemmeligheder. Han er jo den eneste, som har det sådan. Eller er han? Problemet er, at Thorvald ikke kan se de andre studerendes rygsække, selvom de andre også har en bagage, de går rundt med. Problemet med hemmeligheder er, at de er usynlige. Der er ingen andre, der kan se den byrde, man bærer rundt på. Thorvald glemmer, at der også er andre, som har noget i bagagen. Hvis man ikke passer på, så kan hemmelighederne blive en tung byrde. Dette kan resultere i, at man til sidst knækker. Thorvald kan ikke overskue resten af dagen. Han er ked af det, og er ondt over, at hemmelighederne tynger så meget. Pludselig ser han Sofie fra hans klasse putte en sten i sin rygsæk. Thorvald vælger derfor også at dele sine hemmeligheder med Sofie. Sofie tager deres hemmeligheder ud af rygsækken og lægger dem til frit skue i klassen. Problemet med hemmeligheder er, at de er usynlige. Der er ingen andre, der kan se den byrde, man bærer rundt på. Man glemmer derfor nogle gange, at andre også har en byrde, de bærer rundt på. Hvis man deler sine hemmeligheder med andre, så fjerner man noget af den byrde fra sin egen skulder. Rygsækken bliver derfor automatisk mindre. Thorvald indså, at andre også har hemmeligheder, de går rundt med. Det skal man huske på. Hvis man lukker folk ind og deler sine byrder, så forsvinder de langsomt fra skuldrene. Derfor, share a secret.